Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller jeg sammen med min ven fra min klasse, der hedder Vilas. Kan du sige hej? Hej. Og vi skal spille noget ranked i dag, og jeg er i Diamond 2, og kan det ikke passe, at du er i Diamond 3? Nej. Nå, Diamond 2? Nå, men det var meget godt. Men så skal vi se, om vi kan komme op. Så jeg tænker bare, at det prøver vi. Og hallo, husk lige også at gå ind og tjekke min kanal. Ja, hans kanal hedder Vilas Christiansen. Uden D og 2 L'er. Yes. Og husk at like og subscribe til begge vores kanaler. Nå. Men hvor lang tid er det, du har spillet, Vilas? Mig? Ja. Ja, du er nødt til Altså, jeg startede chapter 2 sæson 6. Ja. Jeg startede i chapter 1 sæson 1. Det vil sige, at jeg spillede om... Det var i 2019, den var der, så jeg startede for... Jeg startede i Fortnite for 5 år siden. Startede altså ikke for 3-4 år siden. Du startede for... Altså, jeg spillede da jeg var 6, og jeg er 10 nu. Så er han næsten 10 år. Ikke næsten 4 år. Næsten 4 år. Ja, jeg startede, da jeg var 5. Men lad os fandme her, der er masser af Jamen, der er også masser af folk. Er du sikker? Og når vi kan aktiviteter mig, så er de her kommer jo meget gerne til, at vi har noget til at det er det eneste tålende, vi kommer til at appe om dem. Og for resten, jeg hedder jo The Night Game. Okay. En 80 lyd. Okay. Jeg tror, jeg har en på shot. Nej, han kabel, han er 80 lyd. Jo, hvem camper også? Du har bare fuld blå. Din combo er bare fuld blå. Jo, du kan bare reboot her. Prøv de der shield bubbles. Wow. Hvordan har du ikke mit reboot? Det er ikke, jeg slår det. Det var ham der. Nice. Run match. Right. Wow, du ved begge er pisse low. Ja, men jeg tror ikke,
Du skal bare gå ned og spamme dem. Hvor går der? Der hvor ham der hvor du lige sigtede, går der ind. Gå ned på den der floor. Aldrig gør det. Nå, men vi tager bare det. Jeg blev. Det gør jeg også. Men jeg siger bare, at man skal aldrig nogensinde satse. Man skal altid bare være sikker. Man skal aldrig satse. Fordi hver gang man gør det, så dør man. Så det er bare dumt at satse. Satser du altid? Ja. Det er dumt. Jeg vinder det også tit af dem. Ja, jeg vinder også tit, men altså, der er stadig nogle gange, hvor der er dør. Det er derfor, det er dumt. Men her kan vi bare snakke så meget, fordi jeg kommer til at redigere videoen, så det er, at de ser ikke det her. De skal ikke vente på, at vi kommer ind i næste game. Så. Nu må du godt danne. Nej. Fuck! Nå. Nu bliver jeg kigget Nu bliver jeg kigget på min YouTube-kanal. Ej. Så er vi inde i det. Jeg har lavet sådan lidt til den. Hvad? Jeg har lavet sådan lidt til den. Men hallo, på dine andre videoer, så redigerer den da ikke, at de skal stadigvæk vende på, at du kommer ind. Det var ikke meningen, det var ikke for noget. Så var det her. Så vi nemmer der. Jump. Okay, der var bare lidt. Skal bare få min. Sammen. Jeg lander på det her tårn. Nej! Kom nu! Let's go. Har du ramt vold? Hallo? Nej, jeg har ikke ramt, fordi jeg har en bånd på den. Og han er i gang med at reload. Har du set sådan det der hate? Ja, jeg bliver third party. Eller hans mate kommer. Jamen, jeg kan ikke ramme den her gun. Hvorfor vil jeg ikke med til? Jeg skulle lige til det der, du sagde det. Jamen, så skulle jeg jo ikke have droppet den der lortegun. Så den har jeg den igen. Det var bare vent til at gå lyn igen. Det var min!
Jeg tror, jeg kan lade du ham, du bruger lynet. Og nu er det ikke nok til bare at flytte. Prøv nu lynet! Og nu er det nok til bare at flytte. Nej, jeg skal... Nej, kom nu, lille fø. Jeg fik en assist. Let's go. Fuck, jeg er god, mand. Assist er bedre end kill, på grund af, man får ikke XP, når man dræber nogen, men det gør man, når man får assist. Ja. Ej, bro. Fuck af! Jamen, så... Ramme sammen. Så går der hernede. Ej, det er pinligt, det der. Jeg siger det, jeg kan ikke ramme med den her gun. Så det bare, det er, han bruger lyn igen. Ej, ja. Jeg kan måske tør at hyle, at James gerne bruger lyn lige om lidt. Hvor er Milan overhovedet henne? Hvad? Hvor er Milan overhovedet henne? Hvem? Milan! Nå, han er inde i stuen. Hallo, skriv din, hallo Liam. Ja. Stiller du kommentarer til? Okay. Hallo, så alle... Jeg vil faktisk ikke være en del af det her. Jeg vidste ikke, jeg havde det. Men hvad var det, du skulle sige? Nå ja, du satte kommentaren til, ikke? Ja. Hallo, så alle sammen skriv lige ned i chatten, hvad jeres yndlingsvåben er af de nye. Men han er please, fordi min, det er i hvert fald ikke den der, DMR, den der lorte DMR. Min, det er så meget den nye kvalitetstyper. Ja. Det er ikke det bedste våben, du har. Og så er det fordi, den der Mythic, den er pis. Nej, den er pisse god. Nej. Jo. Wow. Det eneste, den er god med, det er, at den skader meget. På grund af, at man kan ikke customize den. Den har 3 skud. Det eneste, altså... Bro. Det min nye yndlingsvåben, det er chests. Den nye chest? Ja, den nye chest. Eller nej, den normale chest, den der chest, der lige fik guldsniperne af. Hvad? Lige præcis gør det. Er det hårdt eller hvad? Nej. Wow, I got the dirty mind. Helle for at loot huset. Hvad? Shift for at loot huset. Okay. Ram, sam. Vidi, ram, sam. Ej, huset er allerede ude. Fuck, det er en god toast, mand. Let's go, jeg har den her lille der. Den skal jeg ikke have. En grøn. Ej, nu har jeg 2 shotguns. Må jeg få den ene? Ja. Jeg har en hammer og en auto. Må jeg få en af dem? Hvilken af dem? Autoen. Ja. Let's go, det er den, jeg vil have. Jeg må kraftigt selv tage den. Hvor er den? Er du blind? Skal vi gå over til de her bukser, så vi kan se de lavt på langsomt? I den her sæson havde jeg pommen. På grund af, at den skyder så langsomt, og alle de andre, de har jo bare spammet våben, bro.
Men stadig du skader mig. Ja. For eksempel det sidste game, der kunne du have fået den ene, hvis det var, du havde en spammer shotgun. Ja, du havde gatekeeper eller auto. Nogen synes, hammeren den skyder sådan her. Og den der gate, den skyder bare. Og autoen den skyder bare sådan her. Last Christmas, I gave you my gift. Det var her, vi tabte i sidste game, men det kan godt huske. Ja, det var her, vi døde sidste game. Ja, det kan jeg godt huske, det var faktisk et godt game. Prøv at se min fede bil, det her det er min bil. Og det er du sikker på, at vi skal fight? Havde du ramt? Okay, han er gatekeeper. Lige om hjælp. Hvor har du shotgun-skud? Det er mig. Hans windshield er skudt. Og har du slet ikke nogen shot eller shotgun? Jeg har kun 4. Og jeg har 2, jeg kan lave med. Jeg har 4, jeg kan lave med. Og jeg giver dem en til split. Der er nogen her. Fuck de biler. Det er ikke det, det er ham der. Nej, det er ikke ham. Jo, det er ham der mate. Nej, det er altså ikke. Cracket! Ham, det der skiskin er cracket. Ja, så skal du bare push, bro. Det kan jeg ikke have 17 i bro. Men det så jeg sgu da ikke, bro. Mand. Gå derhen imens. Hurtigere! Nej, det gør jeg ikke. Nu har han whistle. Han healer Flowberry. Loki, jeg tror så bare, du skal gå. Bare gå ud i zonen, bro. Gå nu væk. Loki, hvis du gør for det her. Jeg Hvad? Hvis du dør sådan her. Køb den, brug guld på den der. Ja, det gør jeg også. Bare brug alt dit guld. Brug den af din held, den der. Giv mig det der. Giv mig den der. Den prøver jeg på. Giv mig den der. Og der er en bil. Og giv mig den der. Hvor du brugte 1000 guld på sådan 5 liv. Og så må jeg nå at tage der kød. 10. Bum. 10. Se. Så jeg tager min reboot. Du kan køre i det og det. Reboot mig her. Nej.
Hvor du dum! Der er medkit! Der var medkit, wow! Jeg er lige glad med. Hvor du dum! Fuck, jeg er heldig! Nej, du dum. Nej, jeg er... Jo, Du kunne have været fuld liv lige nu. Så var der en, der camper. Nej, så var det ikke. Jeg skal ikke gå med fight med det. Jeg er jo bare sats. Det er altid dumt at satse. Og der er en deroppe. Så. Sats ham. And it was King Kong. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går op til ham. Jeg ved ikke, hvorfor jeg går mod fight. Det er dig, der kører mig. Fight. Gå i hans ryg. Græs ham. Kom nu lidt. Ej, og de to. Kom nu lidt. Nej, kom nu lidt. Kom nu lidt, mand. Finish. Finish. Liam, finish. Jeg så, han havde pæk for et shotgun-skud. Han har alt, hvad du har brug for. Du bliver nødt til at gå ned på en slut. Hvad laver du? Du skulle bare gå hen til lootet. Så havde du været fuld liv lige nu. Og det er først nu, du gider at tage liv. Du har bare været taknemmelig for at overleve. Du kunne have dræbt begge, hvis du havde lyttet til mig. Ja, altså, gå ned på ham, du dræbt. Han havde Bix. Han havde skud. Han havde Max. Så har du også bare reboot mig. Nej, reboot. Se på medaljerne, bro. Hvad laver du? Wow! Ej, hvor er du heldig. What? Jeg røg ikke op eller noget. Hvad? Der så bare Rank Protected igen. Ja, altså det er mega irriterende. Men jeg røg stadigvæk en ned. Jeg røg ikke noget op eller noget.
Ja, Fortnite gør seriøst ikke mening mere. Fortnite er seriøst blevet et lortespil. Nej, jeg mistede ikke. Undskyld, jeg mistede ikke. Jeg synes Fortnite er blevet et lortespil. Så har vi sidste game, inden du slutter optagelsen. Ja. Jeg kan ikke lide Fortnite. Og nu må jeg gerne bande på grund af, at du klipper, ikke? Måske. Det ved jeg godt, det kommer an på mig. Fuck! Ja, nu bliver jeg klippet, og jeg siger også til YouTube, at jeg også skal pikke dig, fordi du også spiller. Så vælger jeg at sige undskyld. Jeg må gerne sige fuck. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Nej. I sit by myself. Oh my God. Bobby shall do me. Oh, dancing. Hey, lady, drop it down. She touched the ground. Bobby shall do me. What the fuck? Hvad siger du? What the fuck? Så har du også bare dræbt dem der fra mig. Hvem er dem? Ham, som Snake. Ham der! Han Snake er et superhero. Det ved jeg. Og man kan ikke smadre det, Han wresser. Nej, jeg har fået mit finish, jo. Jeg tror ikke engang, han ved, jeg er herinde. Nej, hvordan så han det ikke? Prøv at se, man kan ikke udlægge det. Hvis han hopper ind igen, så hopper jeg ud. Ja. Og det værste er, at jeg kan ikke se, hvor han er nu. Han kommer jo bare til at campe her. Og jeg har ikke engang en match, når jeg hopper ud, kan jeg ikke engang bygge. Lad bro hoppe ind igen. Hop nu ind! Bro, bare hop ud og spam ham. Det kan jeg ikke. Jo, med shotgun. Nej, for han kan høre, når jeg hopper ud, og så... Jeg kan ikke skyde ham lige, når det er, jeg hopper ud. Men jeg kan ikke se ham! Måske er han gået. Nej! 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 Nå, ja, der er jo... Der er clashes! Fordi du var en der lige. That's godt. Pop dem! Send dem!
no. Nej, der er nogen. Der var nogen. Nej, det kommer så meget her. Nej! Jeg kan ikke lide det her spil, okay? Fuck nu bare af! Det kommer slutspil der. Jeg mistede fucking klokken. Hvor meget procent er du? 50. Jeg er 44. Nu. Okay, vi tager lige et game til. Okay. Okay, guys, og herrer og damer. Eller damer og de herrer, jeg ved ikke, hvordan man siger. Vi tager lige et sidste game, ikke? De damer og de herrer. Vi tager lige et sidste game. På grund af, det gik meget dårligt, på grund af, Liam var så dårlig at dø i starten. Hold dog mund, jeg kunne ikke gøre for, at der var en, der landede sådan 5 sekunder før mig efter den der pistol. Jeg var sgu da bare heldig, at der var det der rundt, der ellers ville vi have været døde off-spawn, og måske mistet 10 stykker. Det kunne være fedt. Bro, hvorfor skal det her spil være så lort? Hey ladies, stepping down, down. Don't be shy, say shoes and Billy dance. Vil du gerne være min? Fuck, du synger godt, hva'? Ja! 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 Fuck. Bim, bam, bum, så fedt. Ej, men der er en, der bliver ved med at invite mig. Er det ham der Dragon? Hva? Er det ham der Dragon eller andet? Nope. Hva? Hvem er det så? Hvem er dine venner? Hvem er dine venner? Vent. Tilbage. Milas! Ja, jeg er tilbage. Ja. Du er tilbage, mand! Fuck, der er mange, der lander her. That's the first one. Nej! No way, han får gun! No way, han får gun! No way, han får gun! No way to No way to dør. No way, du bare holder din kæft for en gang skyld. Nope. No way, du ikke popper splash med først. Skal du det? Nej. No way, du siger noget til mig. No way, du ikke tager shotgun. No way. No way, der er folk. No way, jeg dør. Der er 3 her.
og se, om vi kan finish ham der. Han messer. Der er slurp-truck nede ved launchpadden. Hvor er launchpadden? Det er nede ved den der strand. Okay. Så kun poppe en mini. Ja. Ja. Jo mindre den er taget, den er taget. Finish. Jeg spiller der. Nej, vi laver ud. Nice. Jeg dræber ham! Hvad tror du? Altså, nu... Hvorfor skal du være så prøvet med det samme, altså? Så jeg har nogle våben, nej. Og hvad så? Jeg kan bare lige få det sådan der. Okay. Ej, men der er en vinder, jeg vil med at revive mig. Og der er også flashes, hvor der er færdig med at Ja. Altså, vi har fået ikke flashes, hvis vi har noget på nogen, så er det også Hvad? og når vi har fået flashes, så kan vi lige komme på nogen. Det var Milan inde på Fortnite. Milan? Så sidder han og spiller i Steam, eller hvad? Hvad? Så sidder han og spiller i Steam, eller hvad? Kom til det. Hvem er det, der ringer til dig? Men er du shotgun speed? Og AR? Hallo, den var der ringer til dig. Der er ikke nogen. Skal vi her? Jeg prøver mod dig. Nej, hallo. Så kom, altså. Er du klar? Så er det her. Wow! Fik du den ikke? Nej. En brug for skøjlen. Er det noget? Jo, jeg har 19 bandager. Kom jeg til zipline? Du har 15 bandager og 1 medkit. Nå, kom nu. Vi tager zipline. Vi tager zipline. Og tag den! Så tag den dog. Jeg får det fandme ikke først. Heller ikke mig. Så skal vi det. Ej, jeg skal ikke med skolen. Hvor der er nogen på toget? Kom nu, der er nogen på toget. Jeg er ligeglad. Men det skal du ikke Ej, det være. er jo ikke skolen, men så vi tager zipline. Er du klar på, at du læser den? Vi tager zipline. De er ikke på toget.
få alle kills. Der er nogen på taget med mig. Jeg ved ikke. Jeg har ikke engang lært, hvordan man går op ad trapper endnu. Hvor der er nogen. Ja, de er ved mig. Du mener, de er ved mig? Nej, jeg mener, de er ved mig. Hvordan fanden er du deroppe? Snipe! Kom nu her. Snipe! Jeg har lyn i snipe. Du har bare Du er ikke flyt dig! Nå, men han går jo på dig. Heal! Hvor fanden er han? Han tog shockwave. Jeg prøver medkit. Han tog shockwave ind i vores box. Gå her. Wow, er jeg bare den eneste, der ikke fatter det der? Okay, så vi kommer med den der kæft. Ej, det er jo jeg tror, der er nogen, der ændrer det. Ja, det der med vente, det havde du faktisk meget ret i. Og nu er det ham der smate. Hvad er du? Nice. Ja, han kommer nu. Det er nej, der er to. Du har haft et bandage og en medkit. Ja! Du skal være godt beskyttet. I like it. Du skal være godt beskyttet. Ej, jeg havde endda lyn. Jeg havde endda lyn og waterbending. Tror du, jeg lever? Eller overlever? Nej. Hvor har du set mit... Nej. Helt mod Det må man... Ja, hvad? Du køber shockwave. Ja, hvad skal jeg droppe det for? Eller var det dumt? Køb shockwave! 200 for 2 shockwaves! Er du helt vanvittig? Er du helt vanvittig? Nej, jeg er ikke vanvittig, jeg er vanvittig. Nej, Wow, det er din skyld, hvis jeg dør. What? Nej.
No way. Reboot, man, nu kan du for helvede. Fantastisk sommer. Hov, jeg har helt glemt et filter. Hvad? Jeg har helt glemt et filter. Ja. Og du, det havde jeg ikke. Fordi en film vil jeg dør. Hvorfor? Fordi du vil være din mød, som du dør. Jeg håber, vi der er en bil, jeg kan bare flytte fra dig. Men det gør du ikke. Nej, det kan jeg faktisk godt, fordi der er flere biler. Let's go, let's go. Giv mig det. Ej, hallo Liam. No. Giv mig det. No. Nej, hallo, giv mig svampen. Giv mig dem. Hvorfor noget? Svampen. Det er din skyld, hvis jeg dør, hvad prøver jeg? Du er ikke gennem væk, kan du? De mangler altså meget. Jeg giver altid dig med et kit, selvom du både mangler sådan 20 liv. Jeg giver en dårlig tur. Jeg giver altid der en dårlig tur. Ja. Solo. Solo. Ramtander. Det var mig, eller jeg er den eneste, der går efter ham. Jamen, jeg kan ikke sige noget. Der er det godt ud her. Der ligger fulde lige derude. No way. Bro, på mig? På mig, mener du? Nej, på mig, mener jeg. Bro, jeg kører ind i din væk! Jeg kører ind i din væk! Jeg prøver at helt til dig. Hvor fanden du er? Fuck dig! Nej, hallo Liam, jeg mener det faktisk. Fuck dig! Hallo, vi lader køre det mener jeg, det var ikke engang meningen, det mener jeg seriøst. Vi lader det mener jeg. Tror du på mig? Vilas. Vilas? Ja. Tror du på mig, at John Wick? Hallo, jeg mener, du må ikke vide, eller Vilas kommer lige køre. Ja, Vilas er køre. Jeg skulle aldrig have ladet dig køre. Nu ved jeg ikke, om jeg er helt fint på. Det er det ikke godt. Det er det faktisk et godt game.
Ja, det var da heldigt, vi tog et sidste game, inden du sluttede optagelsen. For ellers ville jeg da ikke komme op i Diamond 3. Hvor hvis vi vinder, så tror jeg kommer op i Diamond 3. Det tror jeg ikke, jeg gør. Jeg har kun 50%, jeg tror lige, jeg har 50% op. Bro, jeg har det der. Den bag. Gwen, har du set det der Dan Solo, der bruger fucking vinger? Bro, der er nu der. Go. Der er nu der. Jamen, jeg pusher altså soloen. Det var så ikke en solo, det var så ikke en solo. Nej, det er dumt at sætte. Cragget! Han er cragget! Nå, han er cragget. En smag er cragget. Wow, de har alle medaljerne! Alle? Ja, de har kun den ene, Du er den eneste, der har en medalje! Og det er den bedste! Altså, den der flot. Bro, drop den der og tag medkit. Bro, low-key, du har jo 3 medkits, ikke? Når det er zonen er lukket, så kan du low-key reboot dig der. Han går hen til min marker, du kan low-key reboot, når du har 3 medkits. Liam. Jeg kan ikke, fordi jeg er efter mig. Kan ellers godt. Jeg fik en base. Hvor vi har... Så mod mig. 2 mod dig. Hvor har du droppet din sniper? Det tror jeg, jeg synes, at det er bedre. Hvor er du mærkelig. Det var et dårligt sigte for. Skal jeg tage sniper? Ja. Hallo, skriv lige i chatten, om I bedst skal lide sniperen eller hvad? Sniper. Det er som han siger, jeg var der. Jeg ville have været i live lige nu, hvis det var. Du har lige på det. Nice. Hvor er det dig mod en? Push! Push! Du har de der hoveder, jo! Du har hovederne! Kom nu. Kan du komme nu? Han har vinger! Nice. Nå. Vi skal lige se, hvad vi rører. Jeg gamer, eller? Nej, jeg tænker, vi slutter nu. Jeg røg meget op. Jeg røg stress. Let's go! Jeg er 80%. Nå, men alle sammen tak fordi I så med i den her video. Husk at like, subscribe og husk at kommentere på alle de der ting, vi har sagt midt i videoen. Så, hej hej!